Goddag YouTube, og velkommen til. Og jeg står i baren lige pt. Der står jeg faktisk lige her i baren med, hvad er det for noget hernede? Jo, det er selve showet her i baggrunden. Der var en, der stod i vejen, og den sådan satte sig ned, så det er fantastisk godt. Velkommen til. Jeg er på vej ud af døren for at hente nogle ting til i morgen, hvor jeg skal afsted. Hvor skal jeg hen? Jeg skal til Fyn. Goddag YouTube, og velkommen til den danske brumbasse, der er en del af Galaxy og Supernova, og vi er nu faktisk midt i hele apparatet. Hele den omgang, der faktisk hedder Galaxy, og vi har lavet et show, og det hedder Supernova, og det kører live lige nu, sådan set banger. Vi har allerede kørt en halv time penge, tror jeg nok, ind på en livestream, og hvad der sker, ikke en ski, så det er bare roligt. Du har ikke gået glip af noget. Vi har sat hele scenen op bag ved mig her, der er noget sceneværk derovre under mikrofon, og vi har en lydmand, der sidder hernede bag ved og gemmer sig en sted der en eller sted. Over i baren herovre bag ved mig, der kan du selvfølgelig ikke se noget, fordi det er lige deromme bagved, og alt det her, det er vores plads.
Yeah. Det her, det er simpelthen bag scenen, og det er rigtig godt at optage i modlys. Det ved I alle sammen. Ja, super duper. Velkommen til, og tusind tak, fordi I gad at kigge forbi. Og tak, fordi I gad at deltage i det her. Til jer, der netop har været med i det her. Fantastisk. Tak for det. Totalt utydelig. Sådan, så tror jeg næsten. Så er der video. Der er video på. Der har vi lige sådan en bitte fyr heromme bagved. Han kommer pænt og spørger, om jeg søger at få taget et billede sammen med herren. Bedre fyr, og han er ikke særlig høj, og han er ikke særlig stor, og han er ikke særlig spinkel. Åh, der er han faktisk på det. Det er
Undskyld Mads, fordi vi lader dig hænge her. Ellers en lækker t-shirt. Jeg vil være med til at smide min signatur her på. Boop. Lige under Supernova. Og det her det er Supernova 2019. Gardesh. Det har været en fed udfordring. Det har været fedt at være med. Det har været fedt i det hele taget. Det der har været rigtig, rigtig fedt, det er sådan en som Mads. Han er kommet forbi. Han har smidt nogle penge på en billet. Han har smidt nogle penge. Højst sandsynligt op på et drikkeklippekort, så han kunne få en sodavand. Og derudover så havde vi chips og toast. Og toasten gik ikke så godt, så vi fik noget at spise. Vi fik meget at spise til aften, og det var fedt. Godt. Det næste jeg så vil sige her, det er mange gange undskyld. Damen, der står op i baren og bestiller en et glas appelsinsodavand. Til dig vil jeg gerne have lov at sige rigtig, rigtig mange gange undskyld. Havde jeg kunne forudse det, havde jeg selvfølgelig overhovedet ikke åbnet den op i nærheden af dit ansigt. Og det er jeg ked af. Havde jeg kunne forudse, at den havde været rystet eller falden eller væltet, eller hvad delen der nu er sket siden, at den er som den var, så havde jeg lagt en klud henover. Det næste, jeg gerne vil sige her, det er tusind tak til jer, der har været inde og stemme i første omgang, siden så der kom nogen ind i nomineringsrunden. Tusind tak for det, at der har været nogen ind og stemme netop på nomineringsrunden. Tusind tak til jer også. Og tusind tak til jer, der har deltaget at komme forbi vores show, hvilket har været en vild fed oplevelse for mit vedkommende og en fantastisk udfordring af flere omgange, kaliber og størrelser osv. Jeg er så vild med det, der er sket her. Men Mads, han havde en hvid t-shirt med, så han får sin natur på, at de forskellige YouTubere er her og har været her, og også af dem fra Galaxy og dem, der har deltaget i Galaxy. Så hele den t-shirt, den er faktisk fyldt med navne. Der er ingenting på bagsiden, der er kun foran. Og tillykke med din t-shirt, Mads. Så fik du vist også et klistermærke af Brian. Jo, jo, det gjorde han. Jeg vil bare lige sige undskyld. Jeg vil sige tusind tak. Og så vil jeg sige mange, mange tak til dem, der er kommet forbi og har deltaget. Mads, fed t-shirt. Det var det, jeg ville. Jeg smutter igen. Hey! Kan vi gøre sådan her? Lige stå og vise... Ja, kom du nu til dig på. Man er ikke fan af ingenting noget. Nej, præcis. Sådan. Fantastisk. Mange tak. Jamen selv tak. Og tak fordi du er så sød at filme med. Ja, det er helt fedt. Det er altid. Jamen, jeg synes sgu det er fedt, at man har nogen, og man ikke bare går og laver content for ingen. Og bare det, at du har en, betyder lige så meget som 5.000. Det er ham, der flytter på jer, det ved jeg. Og lad være med at subscribe'en. Nej. Underskribe'en. Underlib'en. Underlybe'lib'en. Jeg er faktisk ikke YouTuber, så følg Munkedatte på Insta. Hvad? Så kan du på Instagram efter noget op i. Det kan du vist ikke til her, vel? Nå, I går ikke, når I går ikke. Kan I hygge jer? Tak for i aften, og tak for i dag. Se med, og det der pjat der. Nu går turen hjem til Thomas, så får vi lige nogle gevæsener. Du er faktisk kun en dreng. En stor dreng. Drenge eller pige, det her er Thomas' lejlighed. Den er helt ny, og han er bare glad for den.
Og nu tager vi lige en hurtig runding. Sådan. Så har vi taget en roomy show. Showroom. Vi går lige udenfor, fordi det her er hyggeligt. Nu skal I lige se en rød himmel. Nej, den er gået. Nå, jamen, så kan I ikke se en rød himmel. Det var en nødtur. De kan ikke se en rød himmel. Den er gået. Ja, den er bare, altså, de er den er bare flyttet herovre på sådan her. De her i det mere røde. Det er sikkert mere røde. Der var den. Så lidt mere herovre. Jeg synes, det var meget pænt lige for 2 sekunder siden, der var herude. Så skulle lige filme dem ud i køkkenet. Så nu er jeg wasted. Mega god lysrød himmel på ingenting. Typisk Bojanovic. Og Thomas han ser mærkeligt ud, fordi han siger nogle mærkelige ting. Men sådan det er jo. Det er jo ikke nemt at være brumbas for ingenting, vel? Tusind tak for i aften. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Det har været mega hyggeligt. Det har været ultra mega hyggeligt med hyggeligt på. Ved det. Samarbejdet har været sådan lidt ups and downs. Vi har haft ganske få kontroverser. Nu står lige kigge på Thomas over ved siden af i døren. Men det har vi faktisk ikke haft særlig mange kontroverser i forhold til, hvad de havde sidste år. Og det er der nogen, der er rimelig begejstret for. Så det betyder bare, at samarbejdet har været suverænt og været kanon og super godt. Så det synes jeg er lækkert at komme ind og se et eller andet sted. Fordi hvad jeg hørte, så tænkte jeg, nu bliver det bare råbt og skrevet, og Thomas han render rundt bare en mega gal. Tværtimod. Thomas har haft overskud, og vi har faktisk haft nogle okay køreture. Vi har haft det rimelig hyggeligt i dag. Faktisk meget hyggeligt i dag. Og det ekstra hyggelige, det var faktisk dengang, da det hele sluttede. For så vidste vi bare, at det hele var bare gået. Men mother, like on the face. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak for i aften. Der bliver noget drink, noget hyggen, og så tager de videre. Lyserød himmel om bagved. Solen går ned. DK siger godnat. Galaxy siger godnat. YouTube siger godnat. Vi alle sammen siger godnat. Og så kommer streamerne nok på nu her, fordi vi alle sammen ved, hvordan man arbejder bedst om natten, ikke? Kan I have det godt? Hey! Så har jeg en kapsel et eller andet sted. Selvfølgelig altid gemt et eller andet sted væk. Jeg tror, jeg skal til at gøre det til en standard, og simpelthen bare og så sige, jeg ved ikke, hvor min kapsel er. Og så bare sige, indtil den kommer, hvilket var der.